Her ligger Meteorologisk Institut lige midt i Snekkersten Havn. I hvert fald inden for de næste 5 timer. Men det er nu ikke Henrik Voldborg, der står ved kortet. Det er Mikkel Oldrup. Og det er lige før, det ligner hinanden lidt. Jeg er vagtgående meteorolog på DMI. Og derudover har jeg også sejlet hele livet, og de sidste mange år har det været primært næsten udelukkende fokuseret på kapsalads. Jamen, faktisk var det et initiativ fra Snekkersten Skottergruppes kapsaladsudvalg, hvor vi sad og diskuterede, hvad vi egentlig havde brug for. Og der havde jeg gennem et par år tænkt, det kunne være rart med noget meteorologi. Og derudover har jeg i mit meteorologiske virke også hjulpet sejlerlandsholdet et par gange, blandt andet til OL i Weymouth, og skal også med her i år med ud og lave vejrudsigter til dem til et par stævner. Vejrudsigten er en af de emner, som man sejler skal vide lidt om til duelighedsprøven. Og når man sejler, og man ikke lige får tjekket vejrudsigten, så kan det blive lidt for spændende. Ja, jeg skulle hjem fra Malmø på en tursejlads, en sommerferie med kone og 2 børn ombord. Og det er egentlig rimelig godt vejr, da vi sejler ud. Og midt ude i Øresund, så på vej mod Ven, der begynder så at tordne ind over Sjælland. Dog kommer vi lidt ind på tordenbyer, som også skal være noget kraftigt vind involveret med. Men konen går ned og lukker lunen og begynder at græde. Men det er jo typisk noget, der bliver stormværsmæssigt relativt hurtigt af. Jeg står så alene i cockpittet, hvis det regner. Og bag mig kommer der så et stort containerskib, som skal øst om vejen. Men jeg burde måske have været i havn med familien. Og vejret kort, som man ville have sagt i radioen. Men tilsyneladende er meteorologi så spændende. I hvert fald så spændende, at sejlere er kommet rundt omkring fra. Lige fra Helsingør og nede fra Roskildeområdet. Vi kommer nede fra Bramsnæs, som ligger i bunden af Isefjorden. Og der sejler vi i Tafelskop. Vi ligger mellem Holbæk og Roskilde. Jamen det er helt klart, når vi laver sådan nogle arrangementer, som det her meteorologikursus for eksempel, og inviterer vores naboklubber og andre klubber også, og der faktisk kommer mennesker derfra, så betyder det jo helt klart, at vores sejlklub bliver sat på det lokale landkort i hvert fald. Og det er jo noget af det, vi gerne vil med den strategi, vi har lagt. Altså det, jeg ved om meteorologi, det stammer fra min gymnasietid. Så alle stole var besat, selvom det ikke kun var den lille lokale vejrudsigt fra TV Løje, det handlede om. Tilmængden opbakning har været enorm. Altså, der er kommet 30 mennesker, og det er ligesom, hvad vi har plads til herinde. Ikke? Og pladserne de bliver jo stort set reddet væk. Så jeg synes, opbakningen har været stor, specielt for vores egen klub, men også fra Helsingør og fra Tapetsklubben og fra Farum Sejlklub. Men lidt lokalt blev det dog alligevel, da Mikkel Oldrup fortalte om lokale vejrfænomener. Blæst over land, stille på vand eller omvendt. Jeg tror, den almindelige sejler får det ud af foredraget, at blive bedre til at forstå, hvordan man finder vejrdata i forhold til modeller. De fleste af de data, vi kigger på, er modeller. Modeldata, vejrmodeller. Og der manglede ikke noget til den fine frokost, Snekkersten Skottergruppe Sejlklub tilbød deltagerne. Vi vil ikke kun holde for vores lille lukkede kreds, men vi skulle godt have de andre sejlere med. Det giver et samarbejde, det giver nærvær, det giver en relation, og det gør, at der er flere mennesker, som kan kende hinanden, når de kommer ud i forskellige havne og har en fest på vandet. Ikke? En vejrudsigt er lidt mere kompliceret, end at blot se på vejret på bagsiden af avisen. Vind og strøm kan betyde meget, både for fritidssejlere og kapsejlere. Men Mikkel Oldrups foredrag var dog ikke mere kringlet, end at deltagerne fik noget viden med hjem og lidt at tænke på. Ja, så skal man ind under land for at få en fordel, eller skal man holde sig ud til mærket længere ude? Eller? Jeg håber på, at de bliver bedre til at fortolke og forstå vejret og de modeller, og dermed være bedre til at forudse, hvad for noget vejr man kan finde. Altså alt det der, det er nyt for mig, men det er rigtig meget godt illustreret. Snekkersten Skottergruppe Sejlklub er nok ikke helt færdig med at tage initiativer til andre spændende aktiviteter oven på denne solskinsoplevelse, sådan for at blive lidt populært i terminologien. Jeg synes jo, at at vi fik oprettet de her udvalg, man kan sige, at der er stadig et stykke vej at komme, men det giver jo rigtig, rigtig meget, at der er endnu flere mennesker, der arbejder sådan struktureret
omkring blandt andet sådan nogle arrangementer som det her meteorologikursus. Og der kunne være andre ting, og vi vil jo rigtig gerne lave mange flere arrangementer. Og vejret kort.